Velkommen til Caféparaplyen Taastrup. Denne lille film den er henvendt til kommende gæster, til nysgerrige og samarbejdspartnere. I den lille film der vil I møde frivillige, der vil fortælle det at være frivillig i paraplyen, men I vil også møde gæster, som kommer her dagligt i paraplyen. Vi håber om den lille film at skabe en større opmærksomhed omkring paraplyen, således at både gæster og kommende frivillige at de får et indblik i, hvad paraplyen er. Paraplyen er et fællesskab og et fristed for alle. Jeg har været frivillig her i paraplyen i godt 5 år, og her i paraplyen der har vi jo mange gode tilbud til gæster, der kommer og blandt andet spiser her, og der har vi blandt andet vi har petanque om sommeren, og så har vi en sygegruppe, og så har vi noget gældsrådgivning, og vi har noget stop madspild, og vi har familiegruppe med grupper, der kommer og spiser her. Og der er lidt for enhver smag her i paraplyen, så det har vi alle sammen det godt med, og vi har det godt sammen med hinanden. Jeg kom herned, da min afdøde mand et år efter, og så var en, der sagde, at jeg skulle komme herned, men det havde jeg ikke rigtig de der kræfter til. Men så da endelig jeg kom herned, så kom jeg også, og jeg blev glad også, når man kommer, og man kan snakke med alle, og hvis man en dag, for eksempel nogle gange, hvor man er ked af det, så er der altid en hjælpehånd, og der er en til at trøste en, og det kan jeg også godt lide. Derfor kan jeg godt lide paraplyen, de er her for alle mennesker. Vi har fokus på fællesskaber i paraplyen, fordi vi mener, at fællesskaber er vigtige for alle mennesker. Når det er sagt, så kan man også komme i paraplyen og få hjælp til en hel masse hverdagsudfordringer. Du kender måske det at skulle på MitID og en hel masse forskellige ting, som er svære at håndtere i hverdagen på computer eller på din smartphone. Kom ned i paraplyen, så hjælper vi med at løse de udfordringer, du må have på den måde. I Caféparaplyen Gældsrådgivning hjælper vi dig med din økonomi. Vi er uafhængige af kommuner, banker og andre kreditorer. Rådgivningen udføres af jurister og økonomer. Vi har tavshedspligt, og derfor vil alt, hvad vi taler om, blive mellem os. Da jeg gik på pension for nogle år tilbage, så ledte jeg efter et sted, hvor jeg kunne gøre en forskel for andre, og også samtidig få noget med mig. Og det sted, det fandt jeg her i paraplyen. Her arbejder jeg i køkkenet, og jeg går til hånde med at lave mad til alle de gæster, der kommer hver dag, og får et sundt og nærende måltid, og samtidig har en hyggestund med andre, hvor de får snakket lidt sammen. Jeg kommer også selv indimellem som gæst her i paraplyen og er en del af de mange aktiviteter, som sker her. Vi spiller petanque, vi spiller billard, vi har kreacafé og en hel masse andre ting i hverdagen, som at spille brætspil osv. Når vi gør lidt mere hernede end hverdagstingene, så tager vi på ture i Tivoli og Den Blå Planet, Nationalmuseet, og ikke at forglemme, at vi tager på en årlig tur med vores gæster. Men ellers laver vi aktiviteter, som vi finder på, og som vi finder brugbare, og som I måske kommer og har lyst til at efterspørge. En ting er sikkert, der er noget for alle, når man kommer i Caféparaplyen. Jeg synes, at vi er villige til at møde op, og det må også handle om, at vi befinder os godt hos hinanden og opbygge en stor fortrolighed. Så paraplyen er et dejligt sted for os at komme. Tak fordi du tog dig tid til at se vores lille film om Caféparaplyen Taastrup. Jeg håber, at filmen har givet dig indblik i, hvilket sted vi er og hvad vi tilbyder, således at du og andre får lyst til at komme herned forbi som gæst eller måske som frivillig. Del gerne budskabet med andre. Vi vil glæde os til at se dig.